Denne video viser, hvordan man kan oprette materialepriser i et Sigma-bibliotek. Vi vil i videoen anvende konstanter til fastsættelse af enhedsprisen. Det første vi gør, det er at oprette en række konstanter, som anvendes som priser. Klik på fanen, der hedder værktøj, og åbn den skabelon, der hedder konstanter. I den skabelon er der allerede oprettet en række betonaktiviteter. Og det man så skal gøre, det er simpelthen at indtaste en ny betontype, eller ny materialetype, beton 25, moderat for eksempel, og så fastsætter man så kostprisen på den, som i det her eksempel kunne være 345 kroner. Man kan tilføje en ny ved at klikke tilføj, og man kan skrive beton 40, moderat igen, og sådan fortsætter man til man har oprettet samtlige priser. 550. Derefter klikker man OK. Disse konstanter er nu gemt i en skabelon, som vil blive anvendt hver gang man anvender en beton. Når vi nu har oprettet vores gældende priser i vores skabelon som konstanter, skal vi have lagt materialerne ind i et bibliotek. Jeg vælger båndet bibliotek og har forberedt et bibliotek, der hedder materialer. Det åbner jeg. Nu skal jeg have de konstanter tilknyttet det her bibliotek, som jeg har åbnet. Jeg går tilbage til den fane, der hedder hjem, og vælger det ikon, der hedder konstanter. Her ser jeg, at der allerede er nogle betonmaterialer i biblioteket. Jeg vælger også at se, hvad der er i min skabelon, og jeg kan se, at moderat beton 25 og 40 har ikke nogen priser i det her bibliotek. Ligeledes kan jeg se, at der er en prisforskel på den betonpumpe, der hedder 24M. Det vil jeg hermed opdatere. Jeg klikker på opdatere projekt. Jeg får en meddelelse om at kopiere konstanterne. Vælger den øverste og kan se, at nu er priserne lagt ind i det her projekt, og projektet er lig med mit bibliotek. Jeg klikker OK og kan nu begynde at lægge min betonvare ind i mit materialebibliotek. Jeg vælger kolonnen tekst, taster beton, 40 moderat, vælger en kategori, der hedder materialer, en enhed, der hedder kubikmeter, mængden bliver på 1, og så skal jeg have lagt min enhedspris ind. Ved at trykke på kontrol og mellemrumstasten får jeg en liste over mine konstanter, som er lig med mine enhedspriser. Jeg vælger den, der hedder beton 40 moderat, og trykker enter, og kan se, at nu har jeg lagt en konstant ind, som har en værdi på 550 kroner. Sådan fortsætter jeg til at have indlagt alle mine materialer, og er klar til at bruge mit bibliotek efterfølgende. Jeg gemmer det og lukker det.